Volden i Israel og i de palæstinensiske områder bliver stadig værre. Adskillige personer er blevet stukket med kniv i Israel i en af de voldsomste dage i den eskalerende konflikt. I Jerusalem blev 2 personer skudt og stukket ihjel i en bus, hvorefter gerningsmændene blev skudt af politiet. En tredje døde af knivstik efter en gerningsmand kørte ind i en forsamling ved et busstoppested. Mere end 20 personer er såret. Flere store motorveje til Jerusalem er blevet lukket, og ifølge en talsperson overvejer ministeren for intern sikkerhed at isolere den arabiske bydel i Jerusalem, hvor flere gerningsmænd kom fra. Hvad sker der? Vi har lige været med til kejsersnit. Det var crazy. Det var vildt nok. Det var ikke lige det, man regnede med, at man skulle, da vi står op i morges. Så fedt. I am doing some of the